Et kursus hos Keto Quality er det rigtige valg for dig, hvis du gerne vil have en underviser, som er stærk fagligt, som har en god, solid, praktisk ballast og kan sætte alt det teoretiske i konteksten af de problemer, vi oplever ude i den virkelige verden. Når Gitte underviser, så kan man ikke undgå at blive revet med. Det er utrolig spændende, og hun underviser med entusiasme og autoritet. Man er ikke et sekund i tvivl om, at hun har arbejdet med test i mange år.